I den her videovejledning vil jeg gerne vise dig, hvordan du udskriver et dokument fra din egen bærbare computer til skolens printer. Når dokumentet er klar til udskrift, går du op og klikker på Office-knappen. Herefter går du ned og peger på Gem som, og går over og klikker på PDF eller XPS. I det nye vindue, som åbner sig, skal du være opmærksom på, at der under filtype står PDF. Hvis der ikke står PDF, skal du vælge det. Du skal også lige være opmærksom på, hvor du gemmer i det her tilfælde i dokumentmappen. Når du har gjort de ting, så er du klar til at udgive dokumentet, og det gør du ved at klikke på Udgiv-knappen hernede i hjørnet. Når dokumentet er udgivet, så skal dokumentet sendes til printeren. Det gør du via en hjemmeside, som du finder på adressen http://10.102.138.206:7290. Da det jo ikke sådan ligefrem er en adresse, man kan gå og huske i hovedet, så er det en god idé at lægge den ind under favoritter heroppe i din menu. På hjemmesiden her skal du så indtaste dit Unilogin, og dit password, og herefter skal du klikke på Login. Når du er logget på, så er det første du skal gøre, det er at trykke på Gennemse heroppe, for at finde det dokument, som du før gemt. Det har jeg liggende her, og klikker på Åbn. Når det er åbnet her, så klikker du på Næste, og du ser, at dokumentet bliver smidt ned i køen hernede for neden, og afventer behandling. Nu er dokumentet hentet ind på serveren, og du skal så vælge, hvad for en printer du skal udskrive på. Hvis du er elev, har du kun mulighed for at skrive ud på TU Bibliotek printeren, og den klikker man så på, og der var så lige et øjeblik, så bliver dokumentet udskrevet op på printeren. Og det var faktisk det hele.